Renault Talisman fås med et automatisk varme- og airconditioning-system. Du kan vælge mellem tre programmer. Soft, blid, normal og fast, hurtig. Dette gør det muligt at reducere, optimere eller øge systemets ydeevne for at opnå dit valgte komfortniveau. Du kan justere venstre og eller højre side af kabinen uafhængigt. Funktionen klare ruder gør det muligt hurtigt at afise og afdukke forruden og bagruden, sideruderne og dørspejlene. For at du kan sikre den bedst mulige luftkvalitet i kabinen, måler et system konstant luftkvaliteten uden for køretøjet, der automatisk aktiverer tilstanden luftrecirkulation. Luftfjernelsesfunktionen reducerer ubehagelig lugt i kabinen. Denne funktion er timerstyret og stopper automatisk efter nogle få minutter.